Hej og velkommen til min video. Som I kan se her, så står der noget, der skal ligne en lagkage. Fordi lille Balder har fødselsdag i dag. Han bliver sørme med 3 år. Så han skal selvfølgelig have en lille lagkage, ikke også, Laura? Så det er meget, Laura har lige kreeret en til ham. Og nu kan Laura lige sætte den ned til ham. Og du skal være også synge første sang for ham. Og så har han jo så 3 lys i. Det er de pølser der. I dag er det Balders fødselsdag. Hurra! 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 Og så gik han lige med en pølse. For den skulle spises på hans pude med dejlig chokolade og kage og te, som du så ikke får. Er en god Balder? Hva? Er det en god? Skal du ud og hente en mere? Nej, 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 det er jo heller ikke mere. Ej, nu skal han nok lige smage noget af andet. Bare rugbrød og lav på steg, og så lidt godbider og lidt pølser, vi har blandet op til en lavkage. Er det godt, Balder? En fin lavkage, hva? Ikke sådan, når man bliver 3 år. Og så var det jo ikke længe, så bliver hende her jo 12 år. Så skal hun vel også have en lavkage. Ej, det er en god vej. Ja, der er Balder. Lavkage. Ej, skal du lige have lysene nu? Er det godt? Nu kan du ikke rigtig finde ud af, hvor du skal starte henne, hva'? Det kan han lige at få de robrødder op, hva? Så nu vil det nok tage lidt tid, jo inden han kommer til bund, så hvad, Laura? Nej, kan du få fat i en robrød nu?
Men nu vi slår videoen af. Og husk at abonnere. Så bliver vi glade. Tak fordi I så med. Hej hej.